It's the first time I've been bitten by a polar bear. So, yeah, I think it was quite undramatic. Jagtmagasinet er taget med en gruppe internationale forskere ud i det hvide isdækkede Arktis på jagt efter mere viden om de store, ikoniske isbjørne. Her efterstræber vi bjørnene ude i deres rette element, hvor man kun kommer dem nær, hvis man er en dygtig fanger eller i besiddelse af overlegen kraft og teknologi. Denne videnskabelige ekspedition har sit udgangspunkt i den lille nordvestgrønlandske bygd Kuusloorsuaq, hvor omkring 400 sjæle lever en tilværelse splittet mellem den oprindelige fangerkultur og den moderne digitale verden. Ekspeditionen ledes af seniorforsker Erik Born fra Grønlands Naturinstitut, og formålet er at blive klogere på isbjørnenes antal, udbredelse og bevægelser. Nu er vi ude i Baffinbugten i Nordvestgrønland, og vi er 75 km fra kysten, og vi har lige mærket en bjørn, som vi sætter satellitsender på. Og vi er her for at sætte satellitsender på så mange bjørne som overhovedet muligt for at følge deres vandringer i Baffinbugten mellem Canada og Vestgrønland. Og relatere det til nedgangen i havis. Hvordan udnytter de havisen? Er der sket ændringer over tid? For eksempel fra 90'erne, hvor vi satte sender ud, tilsvarende sender, sammen med canadierne. Og så skal undersøgelserne endvidere munde ud i en total opgørelse over, hvor mange isbjørne der er herude i farvandet mellem Grønland og Canada. Fordi begge landes oprindelige befolkninger jager bjørnene, og fordi Canada har indført trofæjagt på dem, og Grønland gerne vil. Men det skal naturligvis foregå bæredygtigt. Det skal vi alle sammen vende tilbage til om føje tid, men lad os begynde med det, der uden store omskrivninger bedst kan beskrives som selve jagten. Professor Øystein Vig har været med helt fra begyndelsen. Well, I started with as a polar bear scientist at the Norwegian Polar Institute in Oslo in 1988. And then I caught my first polar bear at Svalbard that spring. And then at that time we were not using helicopters, we were using skidoos. Okay. So we sat two persons on one skidoo and hunted the bear on the ground. And that was a bit exciting, and we then drove up to the bears from 5 meters and shot them with a darting gun. And that was exciting. Og så er det da vist på tide, at vi bliver introduceret til hele det videnskabelige hold. Altså det er et fremragende team, og vi har faktisk arbejdet sammen nu adskillige år. Og for nu at tage tilfældig orden, så arbejder jeg sammen med Øystein Vig fra Oslo Universitet. Han er professor i bjørne og har mærket tusinder af bjørne. Så han kan det på fingerspidserne, og vi har det godt sammen, og vi arbejder meget sammen og publicerer sammen. Så er der Kristin Leiter fra University of Washington i USA, hun er en utrolig dygtig matematiker og rigtig god til at analysere de data, og også god ude på isen med bjørnene. Og der er Peter Helund fra det samme institut, som jeg arbejder med på, Grønlands Naturinstitut, og han er grønlænder, og det er blandt andet en kæmpe fordel, når vi er her i de små grønlandske samfund. Vi har den kontakt. Vi har faktisk også, ikke i år, fordi vi har været presset for tiden, men så har vi også haft grønlandske fangere med ud, for at vise dem, hvad det er, vi foretager os, og også få deres hjælp til at spore bjørnene. Men hvis vi tager grundteamet, så er det norsk, og det er dansk, og det er grønlandsk, og det er amerikansk, og det er en utrolig fin blanding. Og dertil kommer så den sidste ekvilibristiske ekspert, som er den pilot, der skal styre den lille stærke helikopter, i denne bestykning en Eurocopter AS-350, frem til bjørnene. På dette togt, løst til UG med kryds og slange, er svenske Sebastian Holst. Det vi gör är att han ska ha en rak linje mot björnen så att den löper i samma riktning så att den inte håller på att zigzacka. Så jag lägger mig gärna bak och tar mig långsamt fram mot björnen. Så att han kan ligga och riffla i samma riktning så jag inte vrider helikoptern utan att han kan ligga så. Och så tar man långsamt framåt och så får han ett bra skott. Är det vanskelig flyvning? Nej, det vill jag inte påstå att det är så jätteavancerat. Men det är väldigt viktigt när det är snö som det är här att man har fart. För fort, allt blir vitt väldigt fort. Så att, men det är otroligt viktigt att du har farten hela tiden så att du inte stoppar upp. Det kan bli väldigt farligt med tanke på whiteout.
Den 5 mand store ekspedition er indlogeret i et stort og velfungerende hus lige ved siden af helikopterlandingspladsen. Mens nogle efterser skydevåben og andet sikkerhedsudstyr, er Øystein Vik i gang med at blande det kraftige bedøvelsesmiddel Solitil, samtidig med at instruere ekspeditionens nyeste medlem i de omhyggelige detaljer. Og her er det nå 20 milliliter, og til en hannbjørn så bruger vi 10-15 milliliter, og til en binde, en hundbjørn, voksen, bruger vi 7. Så dette er egentlig til 3 voksne binder, eller halvannen hannbjørn. Så er det 2 milliliter. Forude venter nogle intense dage på isen med helikopterens næse helt nede i bjørnesporene, alt imens alt hvad der kan krybe og gå er taget ned på havisen for at deltage eller hæppe på deltagerne i årets traditionelle hundeslædevæddeløb. Når vejret ellers tillader det, går det internationale forskerhold den korte vej fra huset til heliporten og drager herfra på bjørnetogt nordpå, sydpå eller vestpå. Nu tager vi med på en tur mod det allernordligste, helt op til Kap York, som dengang Knud Rasmussen huserede på disse kanter, var noget nær verdens ende. Vi flyver en times tid for at lande ude på isen ved et brændstofdepot, som vi har placeret et par dage i forvejen. Herude venter der en kontant lille overraskelse, som sætter magtbalancen i perspektiv. Altså, vi er jo ude efter bjørnene for at sætte mærker på dem. Men der er noget, der tyder på, at i hvert fald en af bjørnene er også ude efter os. For det her brændstofdepot, som vi har deployeret ude midt på isen, det har altså haft besøg af en bjørn. Og den har kastet rundt med de her brændstoftrumler. De stod op og var inde i nettet alle sammen, da vi forlod dem for et par dage siden. Vi fløj over i går, og der var alt også fint. Der er spor over det hele, og bjørnen har pisset, sikkert også på trumlerne, men i hvert fald i isen, eller på sneen, for ligesom at markere, at det er os, der er gæster herude. Det er en meget, meget fin demonstration af, hvad det er for nogle dyr, vi har med at gøre. At de har deres egen mening om tingene, og at de altså tager sådan nogle 200 liters trumler og kaster rundt med dem. Der er store buler i dem, og den har sikkert den her bjørn trillet rundt med dem, og den har sikkert bare leget. Men det er i hvert fald et meget stærkt vidnesbyrd om, hvad der er for nogle store og stærke og enrådige dyr, som vi har med at gøre. Og de hersker altså herude. De mestrer det her fantastiske univers. Og hver eneste gang man bare ser en bjørn på afstand, så bliver man slået af respekt for, hvad for nogle store og fantastiske dyr der er. Når man så kommer helt tæt på dem, så bliver man altså lamslået, vil jeg sige. Turen går videre nordover, alt imens isbjergene bliver stadig større, og bjørnene er helt fraværende. I dag er det ikke rigtigt i denne retning, vi har succes. Efter yderligere en god times flyvning når vi, stadig uden at have set den eneste isbjørn, frem til Savisivik, en smule syd for Thule Air Base. Her er der gamle venskaber at genopfriske, for det er kun et par år siden, jeg tilbragte en uges tid midt om vinteren her i de fine bjørnefangeres varme selskab. Vi har gjort et lille taktisk stop nord for vores base i en lille dejlig by,
som jeg har besøgt en gang tidligere i mit liv. Men det var i mørketiden, og der så det helt anderledes ud. Og faktisk er det rigtig, rigtig sjovt at komme tilbage og se her i fuld solskin, hvordan der ser ud sådan i virkeligheden. For de sidste, der var de der fjeld bare sådan noget, der forsvandt op i månelysets mørke. Men nu kan man se det hele, og se, at det er nærmest et romantisk sted. Det synes jeg også, det var dengang. Og det synes jeg altså også her, hvor jeg har været på kaffe op hos min gamle ven Thomas. Og jeg mødte en anden gammel ven, som er Hans, som var skolelærer. Sidst jeg var, nu er han blevet pensionist, og han kommer egentlig fra en anden by. Men han kan også godt lide den her fine, lille bygd, der hedder Savisevik, og blevet her. Fordi især her, når solen og lyset kommer tilbage, så er der bare så skønt, at man ikke kan andet end at nyde at være et menneske. Herefter kan vi bare returnere til Kuslossuaq, mens vi endnu mere ivrigt end før spejder efter bjørne. Og som bekendt kommer alt til den, der kan vente, og har fuel og flyvetid nok. Endelig har vi heldet med os, og Øystein Vik gør klar til endnu en mesterskyttepræstation. Vi er fortsat på bjørnetogt med en gruppe internationale forskere ude i det hvide isdækkede Arktis på jagt efter mere viden om de store, ikoniske isbjørne. Herefter stræber vi bjørnene ude i deres rette element, hvor man kun kommer dem nær, hvis man er en dygtig fanger eller i besiddelse af overlegen kraft og teknologi. Isbjørnen er blevet bedøvet af et skud kraftig medicin og er nu ukampdygtig i en times tid. Det giver forskerne mulighed for at tage en række prøver fra bjørnen, som senere skal anvendes til forskellige studier af bjørnenes sundhedstilstand. Og, vigtigst af alt, at sætte en satellitsender på det store hvide dyr. Disse sender er krumtappen i et stort anlagt projekt, der skal skrive de vestgrønlandske isbjørne i mandtal, så jagten på dem kan ske på et bæredygtigt grundlag. Altså et vigtigt formål med de her studier, nu sætter vi jo radiosender på, eller satellitsender på, der kan fortælle, hvor bjørnene vandrer rundt i løbet af året i Baffinbugten. Det relaterer til, at vi sammen med kanadierne er i gang med at regne ud, hvor mange bjørne er der i den bestand, der holder til i Baffinbugten. Det gør vi ved at tage en masse biopsier og hudprøver fra en masse bjørne, så mange som muligt i Grønland og i Canada. Og for at tilrettelægge den indsamling, og den foregår ved helikopter, så har vi brug for oplysninger om, hvor er bjørnene, så vi kan gå ind meget målrettet og finde bjørnene. Og det får vi fra de her satellitsender, vi sætter ud. Så det kan man sige er meget væsentligt formål for at dels planlægge biopsitagningerne fra helikopter, men faktisk også for at fortolke senere, for vi bliver ved med at få oplysninger fra bjørnene om, hvor de vandrer rundt. Hvor gode og effektive har vi været til at få et repræsentativt prøvesæt fra alle de bjørne, der er. Det er nødvendigt at få det. Og hvad skal man så bruge den viden til? Altså, vi kommer jo sammen med de kanadiske biologer, forhåbentlig måske allerede næste år, op med et tal for, hvor mange bjørne der er i Baffinbugten. Den her operation med at tage biopsier skal gentages nogle år, for at få et præcist tal. Så kommer vi til Canada, og det vil så sige delstaten Nunavut, som deler bjørne med Vestgrønland, og vi kommer til den grønlandske regering og forvaltningsmyndigheden og siger, der er x antal bjørne totalt. Og så kan man fange bæredygtigt så og så mange bjørne om året, sådan at bestanden bliver holdt på et vist fornuftigt niveau. Og hvad vil være en bæredygtig høst af isbjørne?
Altså hvis man nu tager det i procenter, vi ved jo godt nok ikke lige nu, hvor mange bjørne der er, det er det, der er helt formål med undersøgelsen, så vil det være op højst 5% af en bestand om året. Og det er højt regnet. Det er altså en bestand, der har det rigtig, rigtig godt. Normalt vil man se, at en bjørnebestand måske kan høstes på med 1-2% om året. Samtidig med at der tages blodprøver, hårprøver og spækprøver fra de store dyr, trækkes en af de små kindtænder ud. De bliver brugt til at bestemme bjørnens alder, og operationen plejer at gå nemt og uden de store vanskeligheder, men i denne omgang er det lige ved at gå galt. It's the first time I've been bitten by a polar bear. So, yeah, I think it was quite undramatic. Could have been worse, I swear to tell you. The primary thing we're doing here is putting out satellite transmitters, and so we track the bears for up to 3 or 4 years at a time, and then we can look at how they move around between Greenland and Baffin Island, how they use the sea ice, where they den, things like that. And the rest of the samples that we take on body condition and blood and hair and things like that, it's used for a lot of different analyses, but for the most part, information on contaminants. Og sådan en operation, som den vi nu foretager her, det koster adskillige millioner. Kanadierne er i gang med noget, der koster lige så meget der. Så derfor er det faktisk heldigt, at både Nunavut, delstaten i Canada, som vi deler bjørn med i Grønland og Danmark bidrager til at løfte den opgave, som er millionkroner opgave hvert år. Hanbjørnene får sat senderen fast i øret, og alt efter hvordan senderen programmeres til at arbejde, så kan den sende besked om bjørnenes bevægelser i dusinvis af måneder. Slutligt får bjørnen en tatovering i læben, så den kan identificeres ved eventuel genfangst, eller når en fanger nedlægger den. Man bliver slået af forbløffelse første gang, man ser en isbjørn. Og når man så ser, hvad forskerne udsætter den for, så bliver man sådan en lille smule bekymret og begynder at spekulere på, kan vide, om det her virkelig er nødvendigt. Og det er i hvert fald et spørgsmål, som forskerne har et konkret svar på. Jamen, jeg kan egentlig godt forstå, at det ser voldsomt ud på en måde for folk, der ikke har set det før. Men jeg må faktisk også sige, at når vi er ude og flyve efter bjørn, og det kan tage lang tid før vi ser en bjørn, så er det, selvom vi har set mange bjørne, så er det hver eneste gang en fantastisk oplevelse. Det er det majestætiske dyr, der går i de der fantastiske uberørte omgivelser. Så den respekt har vi også. Og så sker der det, at vi rykker ind på den med helikopter hurtigt, får skudt en pil i den, den bedøves måske i løbet af 5-10 minutter, og så ligger den der og ved sådan set ikke, hvad der sker, før det hele overstår. Det tager en times tid. Så går der et par timer, så er den op igen, og så ved vi jo, at de klarer sig. Der er jo ikke nogen af dem, der dør eller får det dårligt af det. Det er vi helt sikre på. Men så for at sætte det i en sammenhæng, så er det jo ikke for ingenting, vi gør det. Det er jo for at få nogle data, som vi mener er nødvendige, for at vi til sidste ende kan opfylde det hovedformål med undersøgelsen. Det er at finde ud af, hvor mange bjørne er der, så man kan finde ud af, hvor mange kan man fange bæredygtigt. Og der må nogle få individer, og i vores tilfælde har vi jo nu mærket 32, kan man sige, lægge ryg til, mere eller mindre frivilligt, at deltage i det eksperiment. På en god dag kan holdet mærke 4, 5 eller måske 6 bjørne, og lettest går det skal vi se lige om lidt, hvis de er så heldige at støde på en hunbjørn med unger. Piloter må kun flyve et vist antal timer ad gangen, og det er den reelle begrænsning for, hvor længe holdet kan være ude på togt. I timerne mellem flyvningerne kan man dykke lidt ned i de lokale sæder og skikke. Her er byens vandforsyning. Der er 2 af dem, og de fleste huse har elektricitet og centralvarme og andre moderne faciliteter, men vandet, det henter man altså selv her ved at sætte sin dunk her, trykke på knappen og tage den aftapning, som så kommer, og så slipper man det ellers bare op eller ned til sit hus. Kozlowska er en af disse klassiske arktiske byer, hvor gammelt og nyt mødes på både skøn og som så også lidt uskøn vis. Herude på isen og oppe i byen, der står slædehundene klar til at tage på isen, til at trække slæden, til at være forrest i det, som er og bliver traditionel fangst på sæler, på narhvaler og på isbjørne. Men der er altså også snescootere, der er fladskærme, og der er internettet og ønsket om at blive en del af det moderne liv. Og det skal de lokale grønlændere altså håndtere på forskellig vis, og gøre det egentlig uden at spekulere så meget over det, og invitere naturligvis på traditionel fødselsdagsmiddag, når lejligheden byder sig, og når man er en høflig gæst i sådan et vidunderligt område som her, så dukker man selvfølgelig op, uanset hvor mærkværdigt det lige forekommer første gang, man opdager, at maden serveres og tilberedes på gulvet inde i det moderne fangerhus. En af de største og mest betagende oplevelser er at komme tæt på de store bjørne.
og det hele bliver endnu mere hjertegribende, når det er en hunbjørn med unger, der bliver bedøvet. Det kan vi føre bevis for om et øjeblik, men skal først lige se lidt nærmere på den ammunition, som Øystein Vik anvender, når han skal få bjørnene til at falde i søvn. Det er en 10-11 mm tyk aluminiumscylinder, og man kan skrue spidsen af her. Og så kan man konstatere, at den er forsynet med sådan et gevind her, og der er en O-ring, og så selve kanylen, som den kan have forskellige længde. Der er en lille modhager på, så den sidder fast, når den kommer ind i dyret. Og når Øystein han putter medicin, bedøvelsesmidlet i pilen her, så gør han det efter at have vurderet, hvor stor bjørnen er. Om det er en han eller en hund, om den er ung eller gammel, hvor meget den vejer. Og så afmåler han de milliliter, han skal bruge, og fylder dem ned i her, og skruer på her. Og så lader han op med en adapter ind i et riflet våben, som passer til den her. Og så er det faktisk en blanks, kalder vi det. Det er vel et løst skud til en salonrifle, som driver pilen ud med ikke nogen synderlig høj hastighed, 1,5 meter i sekundet eller noget i den stil. Der sidder sådan en dusk heromme i halen på pilen, og det er for at give den retning. Det er for at fylde løbet ud, sådan så gastrykket fra den her løse patron kan få den til at fare ud af løbet. Og det er også en skruefætter her, og der sidder også en O-ring. Og herinde i sidder der et lille stempel. Et stempel, som er forsynet med en lille bitte krudtladning, som har nogenlunde samme størrelse som en halv salonriflepatron. Og det der så er tanken, og det virker til fuldkommenhed, det er, når den her pil kommer op i hastighed, og den er fyldt med bedøvelsesvæsken herinde, når den så rammer dyret hårdt og standser efter at have været bevægelse, så udløser det den lille krudtladning, der sidder heroppe, som driver, så kommer der et overtryk heroppe i toppen af pilen, og så bliver den her bedøvelsesvæske trykket ned, fuldstændig ligesom en almindelig injektionssprøjte, og ind i dyret, og så går der 5, 6, 7, 10 minutter. Iber kunne godt bruge en på den hund lige nu. Så går der ikke andet end små 10 minutter, og så ligger bjørnen ned og slapper fuldstændig af, og der går et par timer, før den kommer på benene igen, og så er den ellers ude og er isbjørn igen resten af sit liv. Når bjørnen har fået bedøvelsespilen, trækker helikopteren sig tilbage, så bjørnen kan få fred til at lægge sig til at sove. Ungerne forlader ikke deres mor, og selvom de får en hundesnor om halsen, så viger de ikke fra hendes side i den lille times tid, som mærkningsoperationen tager. I løbet af de senere år har resultaterne af disse mærkninger givet helt ny viden om bjørnenes bevægelsesmønstre og vaner. Now we have learned that the individual bears at Svalbard and also in other areas, they have their own way of movement. Some bears are very local at Svalbard, very local, covering just a small, more or less a small fjord through most of their life, at least every year, and they move around the same way more or less every year. So some are very local, as I said, but some range over huge areas, going from Svalbard and into Russian areas and back to Svalbard, and they are at the same place each spring. So through a year they can cover 300 to 500,000 square kilometers and come back to the same area. So we caught them in the same area each spring. But then they could have been during the summer in Russia. Hunbjørnen forsynes med et halsbånd med en satellitsender med et større batteri, og halsbåndet er programmeret til at falde bjørnen, når senderen ikke er aktiv længere. Til sidst får ungerne en indsprøjtning med en svag dosis bedøvelse, så de også kan blive tatoveret og aflevere en lille prøve af blod, spæk og hår. Vi forlader den lille bjørnefamilie, hvor den faldt for bedøvelsen, og ved fra tidligere studier og fra de efterfølgende satellitdata, at bjørnene har det godt og trives som de skal. Og medmindre de er kommet til at krydse en snarrådig og dygtig fangers spor,
så er de derude i alt det hvide endnu, og for ungernes vedkommende måske helt op til de kommende 20 år. Jagtmagasinet er slut for denne gang, og der er mere om jagt i almindelighed og om bjørnefangsten her i særdeleshed på internettet på huntersmagazine.dk. Knæk og bræk.